Det her, det er den faceliftede Kia Stinger, og det er jo en bil, som har stort set alt, du kan drømme om. 3,3 liters V6, 4-hjulstræk, 366 hestekræfter, topfart på 270 km i timen, 0-100 km i timen på 5,4 sekunder. Det kunne sådan set blive ved, men det, der er mest interessant, det er at snakke om det, den ikke har, og det, den ikke har, det er ekstra udstyr. Der er simpelthen ikke noget ekstra udstyr til en Kia Stinger. Ja, det er ikke helt rigtigt. Der er metallak og panoramasoltag. Så prøv at se, det her hernede, det er listen, det er det ekstraudstyr, du kan få til en Kia Stinger. Det er de to linjer til 25.000 kroner. Derfra er alt andet standard. Nu tager jeg bare lige og læser højdepunkterne op. Vi kan ikke tage det hele. BLED forlygter, standard. Firehjulstræk, standard. 19-tommer alufælge, standard. Brembo bremsekaliber, lakeret røde og Brembo bremser selvfølgelig, standard. Advarselssystem for glemte passagerer på bagsædet, hvis det er sommer, og du har junior med, eller en hund eller noget i den retning. Det er også standard. Dynamic Torque Vectoring, standard. Adaptiv fartpilot, multifunktionel smart key, altså keyless go, standard. Spark kamera med dynamisk ride er standard, og så får du faktisk også et system, som jeg synes er utroligt smart. De her kamera sidespejle, som vi begynder at se nu, altså vores sidespejle er sådan en lille kamera. Det er jo sådan set rigtig smart, lige indtil den dag, der er en skraldebil eller en cyklist eller et eller andet, der rammer de her sidespejle, så er det rigtig, rigtig dyrt at erstatte. Så Kia har lavet et system, som er sådan et alternativ, og det går ud på, at hver gang du bruger blinklyset, så kommer der den der blinkvinkel frem på en skærm midt på instrumentbordet. Det er rigtig smart, og så har du stadig de klassiske, de gode gamle sidespejle, fordi det bare virker. Nå, vi kom væk fra listen her. Eljusterbare forsæder, standard. GT-læderkabine i Napa-læder er også standard, og det samme er ruske, eller Alcantara, tror jeg faktisk det er, der er beklædt på hele taget, og på instrumentbordet, og på midten af sæderne. Det er rigtig rart at sidde på Alcantara i stedet for læder, og så er de endda både opvarmet og selvfølgelig ventileret. Det er også standard. Der er varme i rattet, det er standard. 2-zoners klimaanlæg, jamen det er sådan noget, jeg gider næsten ikke engang nævne vel. Apple CarPlay, touchskærm, der har man Carter lydanlæg med 15 højtalere, head-up display, trådløs telefonopladning, launch control og spærre differentiale er standard sammen med 360-graders kameraassistent, når du skal parkere. Fodgængerbeskyttelse i kølerhjem, også standard. Og så er der selvfølgelig 7-års garanti, som jo er standard på alle Kia. Så det er standardudstyret i en Kia Stinger. Det, som er interessant ved det her ekstraudstyr, det er jo den dag, du skal sælge bilen. Så går man ind, og så siger man, hvad var det, den kostede for ny? Og så siger man, jamen den kostede så meget her. Så jo, men jeg havde jo også de her options på. Ja, men siger jeg, det får du ikke derfor. Så de her penge, du har brugt på ekstraudstyr, de er altså væk. Og det kan blive en rigtig dyr fornøjelse som bilejer. Og så er det jo alt andet lige noget sjovere, når de går tilbage og kigger på listeprisen. Og så er det ligesom inklusiv alt udstyr. Så det er værd at tænke på. Men som sagt, du behøver ikke bruge rigtig lang tid på at sidde med konfiguratoren, hvis du skal bestille en Kia Stinger. Det er sådan set kun at beslutte dig for, om du vil have metallak, og du vil have soltag. Det er det. Det er listen over ekstraudstyr. Den bliver ikke længere end det. Ja.